skal Julie og Katrine kravle ned ad den stejle bakke. Ej, så filmer hun det ikke engang, mand. Summer ikke? Ja. Klar, parat, start. Ja, du går først. Kom nu. Du er lige mit trick der. Hvad? Det var minitøj. Der kom Julie ned. Ja, og så kom Katrine! Katrine! Okay. Gå. Nu må du bare... Om vi går op ad bakken igen. Ja. Og nu skal vi op ad den meget mystiske vej. Den her vej har vi da aldrig været før. No. Og jeg synes, det er stejlt. Vil du? Jeg går en sti her. Michelle. Jeg går den her vej. Michelle tager den lille vej. Mig og dig tager. Okay. Den er altså virkelig stej. Vi går ned! Okay. Tænk mig at hoppe i vandet. Ej. Ind i en skov. For at finde en stor sten. Du træder på min hoved. Nu hopper jeg! Er hun sprang? Hvor er hun henne? Nej, er hun dykket? Ej, måske er hun drukket. Der er hun. Au. Au. Julie! Julie! Nu er de under min ben.